og jeg er pædagog på Holmebækskolens SFO. Og jeg hedder Josefine, og jeg er pædagogmedhjælper på Holmebækskolens SFO. Altså, før vi arbejdede med forskervæggen, der havde vi lidt problemer med at få børnene til at ytre, hvad det egentlig er, de gerne ville. Det var bare, det er kedeligt. Men hvad er det, der er kedeligt? Jamen, det var rigtig svært at sætte ord på. Så derfor så startede vi forskervæggen op, fordi vi egentlig var nysgerrige på, jamen, hvad er det så, de gerne vil, når nu de siger, at tingene er kedelige. Det her, det er vores forskervæg, som er inddelt i flere forskellige overskrifter. Den primære, vi bruger allermest, det er vores idémætte, som er simpelthen en dynamisk mætte, hvor børnene simpelthen skriver på, når de har lyst. Der hænger en tus over ved siden af væggen, så man kan skrive på, hvad det er, de ønsker. Så er vores stemning herovre, hvor der simpelthen er billeder fra alle de aktiviteter, vi har lavet, alle de store aktiviteter. Så har vi vores stemmebokser hernede i hjørnet, hvor børnene stemmer med hver deres bordtennisbold med navn på. Det kan være alt fra, hvilket supermarked skal vi handle i næste gang, til hvad for et spil skal vi spille ind på PlayStation. Så har vi vores fokusområder, som er ligesom det, der rører sig i øjeblikket. Hvad er det, vi skal arbejde med alle sammen? For eksempel den gode tone. Ingen bliver snydt. Altså de her ting, som jo altid vil være der, men som vi har fokus på. Så har vi vores muligheder, som er også nogle af de ting, børnene skriver på, men som vi ved, det kan godt blive til noget. Det er ikke bare et ønske, det er en mulighed. Det kan godt ske. Hvordan har det forandret jeres faglighed? Jamen det gør vi meget mere i børneperspektiv, end vi var før. Altså meget mere i børneperspektiv. Vi har meget mere brillerne på, fordi hver gang vi kommer ind ad døren til det her rum, hvor vi kommer op i klubben, så det første vi kigger på, det er forskervæggen. Du ser den lige så snart du kommer ind ad døren. Ja, og det er jo hele tiden den der reminder om, vi skal også lige huske. For eksempel skal vi til at omstrukturere nogle lokaler. Jamen vi skal jo lige huske at have børnene med. Det er jo ikke os, der skal bruge lokalerne, det er jo børnene, der skal bruge lokalerne. Så sådan der hele tiden bliver vi påmindet, og vi kan påminde hinanden om, når vi sidder og laver vores ugeplaner osv. Vi skal lige kigge op på tavlen. Fra forskervæggen så kommer vi ud til vores ugeplan, hvor at nogle af de ting, de skriver på forskervæggen derinde, kommer herud og bliver omsat til vores ugeplan, som foregår om dagen og om aftenen. Og for eksempel skal vi på juleshoppetur, som de har ønsket inde på forskervæggen. Hvordan har det her givet værdi for jer? Kan I se nogle forandringer i klubben, efter I har lavet det her? Ja. Du har lavet noget statistik lige her. Jeg har lavet noget statistik, og vi ligger på en daglig fremgang på børnene fra 23 til nu på 55%. Så vi har cirka 30 børn i klubben hver dag. Går I mere glade på arbejde? Ja, jeg elsker at komme på arbejde. Ja, det gør vi. Ja. Man har lyst til at komme og gøre noget for børnene og for en selv, fordi man vil heller ikke rigtig selv egentlig gå glip af det som personale. Nej. Altså, sådan har jeg det i hvert fald, og det er jo det, der gør, at man kommer på arbejde. Man kan godt lige komme lidt, selvom man har ondt i halsen, eller man burde nok blive hjemme, men jeg skal altså, fordi vi skal på den her tur, og jeg skal med på den her tur sammen med de her børn. Vil I anbefale andre pædagoger at komme og arbejde her? Ja. Hvorfor? Fordi det er et godt miljø, vi har herude. Ja. Vi er nogle glade børn og nogle voksne med overskud. Ja. Er det noget, der forandret? Det hele.